Hvordan er mødet gået? Mødet, det har gået godt. Hvad snakkede I om til mødet? Jo, vi havde det på dagsordenen, som du fortalte mig, at når de går udenfor og ryger, så skal de lukke døren, sådan det ikke sanerer dem, der sidder inde i kantinen. Og det er så også sådan, at hvis personalen skal ud og ryge, så må de ikke stå ud foran døren, så må de gå ned på fortovet og ryge. Jeg snakkede om nogle gæstekokke. Ja. Kan vi se her? Det var et punkt, jeg havde op. Og det var fordi, jeg synes, at der var behov for flere gæstekokke i køkkenet. Og så ville jeg høre, fordi at så ville jeg... Så vil vi høre, om man eventuelt kunne invitere en kendt gæstekok ud og lave nogle en deres yndlingsret og sådan noget. Og det kan være, når vi også snakker noget, men det kan være en medarbejder herfra eller en personal herfra, der kommer i køkkenet og sådan noget med en gang om måneden eller en gang om året. Hvad skulle det være for en gæstekok? Måske en Claus Holm måske? Ja, også det. Ja, det. Men vi har foreslået Dennis Laus. Og så har jeg så også foreslået kokken ind fra Hovedbanegården. Det er God Appetit, hvor man han kunne komme som gæstekok her i køkkenet og fortælle, hvad han laver. Og det er jo så nu, at man også... med sit store pris på. Har I allerede en dato på, hvornår det første sker? Nej, ikke endnu, men det kommer. Skal vi se, jeg snakker om medarbejdernes julefrokost. Hvad blev det til med det? Det bliver sådan, at datoen bliver den 11. december. Og derfra... Der holder vi julefrokost fra kl. 12 til kl. 18. Så er vi inde under noget brandøvelse, kan jeg se på punkt 5. Hvad går det ud på? Ja, det jeg går ud på er, at vi vil gerne have et foredrag om brandøvelser, så vil vi have fald til at komme herud og vise os en brandøvelse, hvordan det foregår og sådan noget, og den her. Så kan vi se, at der også er noget med noget førstehjælpskursus. Hvad er det for noget? Det er også noget med lidt i stil med brandøvelse. Det er noget, også noget med, at vi vil have en til at komme ud og få et kursus i førstehjælp. Spændende. Og vi siger tak for interview til formand og næstformand. Tak. Og på gensyn til næste gang. Ja.